Hej og velkommen. Vi sidder her i min pavillon på den her skønne naturø, som jeg bor på. Det kommer vi til at snakke mere om forhåbentlig i den her podcast. Men jeg sidder her sammen med Frederik. Frederik er en ven, jeg har mødt relativt for nylig. Vi har mødtes gennem sådan online Instagram, basically. Og vi går op i mange af de samme ting, så vi tænkte, vi ville tage en samtale her, snakke om nogle af de spændende ting, og ja, dele med verden forhåbentlig. Ja. Så velkommen til Frederik. Tak for det. Tak for det, Jonas. Det bliver spændende at snakke om en masse ting. Ja. Allerførst så kan jeg måske se, der står noget mærkeligt hvidt i en flaske her på bordet. Det er jo en af de ting, vi har bondet lidt over, kan man sige. Ja. Det her med rå mælk, ja. Som er måske blevet lidt en populær health trend i USA. I Danmark er det nok mindre velkendt. Jeg har i hvert fald ikke set så mange tale om det. Det er jo stadigvæk ulovligt i Danmark. Man må i hvert fald ikke sælge det i supermarkeder, men man må godt sælge det i gårdbutikker. Ja. Men i Danmark, der pasteuriserer vi jo mælken, og det gør, at det dræber en masse bakterier, og enzymer og næringsstoffer, fat-soluble vitamins, som man siger. Ja. Og det er derfor, at hvis man får mælk fra sunde køer, der går og græsser og har det godt, så får man en masse næringsstoffer og gode enzymer, som man ikke får, når man pasteuriserer den. Og det er derfor, det er så meget. Det er så meget bedre, og jeg har næsten lyst til at tage en tår her. Jamen, tag en tår, og det er derfor, vi drikker. Og det er simpelthen det er det her. Det er altså rå mælk, som man kalder det, upasteuriseret mælk. Og så får vi det jo direkte fra den her ø, hvor det er bare nogle køer, der har det godt. Nej, det er faktisk lige på Fåborg. Det her er ikke fra øen, men det er biodynamisk mælk, og som du siger, upasteuriseret, ubehandlet. Og som du snakker om, grunden til, at vi ligesom har talt meget om det og har haft det inde i livet, det er jo på grund af sundhedsaspekterne. Ja. Der er mange sjove historier med råmælk. Du har sikkert også læst, hvordan det har kunne hjælpe folk med astma og de her forskellige ting. Og det er jo, som du snakker om, der er nogle flere næringsstoffer i, men der er også det her mikroorganisme-aspekt. Altså, der er så mange levende mikroorganismer i mælk, som bliver ødelagt, når vi bare går ned i køledisken og køber en Arla-mælk eller en Thise-mælk. Selvom det er god kvalitet fra Thise, så er det jo pasteuriseret, det er opvarmet, og dermed så har det ingen ligesom sundhedsfremmende mikroorganismer eller noget som helst, som er det, der ligesom kan hjælpe med ting som astma, eller bare for at være sund generelt. Ja, homogeniseret, altså når man homogeniserer, så fjerner man fedtet, så det ikke har de der gode fedtstoffer. Ja. Som også er sindssygt godt for os. Ja, så på en måde steriliserer man og altså forarbejder mælk så meget i dag, at det har fjernet meget af de sundhedsfremmende faktorer, der rent faktisk er i mælk. Og mange mennesker tænker jo ikke mælk som en sund ting. Netop fordi, at det er det jo heller ikke, når du bare køber det i butikken. Og mange går også rundt med laktose, intolerance-symptomer osv., hvilket også tit kan være forbundet med at man har fået noget dårlig kvalitet mælk. Ja, det er blevet pasteuriseret, så det ligesom dræber det, der hedder laktaseenzymerne i mælken. Det er meget velbevist gennem studier, at det gør det, når du pasteuriserer det. De enzymer er dem, du skal bruge for at fordøje laktosen, så det er klart, hvis du drikker noget, hvor der ikke er de enzymer med, så kan du ikke fordøje det, så får du de laktose. Så der er alle mulige ting, og det er bare en af de ting, vi ligesom... Ja. Men hvor længe har du drukket sådan, for eksempel det her råmælk? Jamen, det er sjovt. Jeg kom ligesom ind i den her verden. For mig har det været en rejse med sundhed. Altså, vi mødtes for et halvt års tid siden eller sådan noget, men jeg har også været i den her rejse og fundet af, hvad er ligesom op og ned i alt det her. Men for mig, der startede jeg med at drikke rå mælk for 2 år siden. Jeg bor også ude på en gård, vest for København, og der har vi sådan en nabo, der har 200 køer, og så kommer ud og tabe. Så ringede jeg til vores nabo og spurgte, hey, kan jeg komme ud og tabe den mælk? Og nærmest for første gang, så var det bare et eller andet, der klikkede. Altså, det var en helt anden oplevelse, når man drikker det her rå mælk. Altså, man kan bare sådan mærke, at kroppen næres af det. Det smager også bedre, ikke? Ja, og jeg kan mærke forskel på, når jeg drikker normal mælk, der er pasteuriseret, i forhold til det her. Der er sådan en intuitiv fornemmelse af, at man kan bare mærke, at der er mere næring. Så det er en af de mange ting, der ligesom kom... jeg føler, at jeg blev meget mere sund af, kan man sige. Også efter nu har jeg spillet tennis i mange år. Så nogle gange så drikker jeg det efter jeg har spillet tennis for eksempel. Ja. Eller mens jeg har spillet tennis. Ja. Og imens også? Altså under kampen? Nej, ikke under kampen, men altså, jo under kampen. Så lige pausen. Så når man skifter der, så har jeg lige sådan en i en termokop.
Okay, nice. et glas mælk. Ja. Det har jeg også tænkt over nogle gange, når jeg spillede fodbold, sådan lige at tage noget af det her med. Ja. Jeg tænkte, om det kunne give et boost. For nogle gange, når jeg har drukket råmælk, altså når jeg har været ude hos landmanden og hente det, og taget den der første tår, så har jeg bare fået det der kæmpe energiboost. Og det er jo fordi, det er fyldt med de her enzymer og mikroorganismer, der med det samme tager laktosen, omdanner til energi i din krop. Så det er noget af det mest energivenlige, man kan drikke, hvis man har energiproblemer. Eller det er nærmest en naturlig energidrik. Men folk, Jamen, folk er jo meget nervøse for, at når det er sådan noget her mælk, at der er bakterier, der er nogle farlige ting, der kan skade folk, når man drikker det. Jeg har personligt, nu har jeg drikket det i 2 år, jeg har aldrig nogensinde været syg af det. Jeg har aldrig nogensinde oplevet, at der var noget, der er galt, hvis det er, den lige har stået der mere end 2 uger, så drikker jeg det ikke. Nej. Men det er jo en ting, folk er meget nervøse for. Hvad tænker du om det? Ja, det er vel derfor, det er ulovligt, ikke også? Det er jo... Altså, det er derfor, man pasteuriserer ting. Det er med begrundelsen for at dræbe de farlige mikroorganismer, de farlige bakterier, der kan opstå. For eksempel, hvis der er en syg ko, og du har en mælkefarm, hvor der er 1000 køer, så den der ene syge ko kan få nogle bakterier ned i mælken, som så bliver blandet med alle de andres mælk i tanken. Så når du tapper den mælk, så kan du gøre en masse mennesker syge. Det er ligesom ideen med, at hvis man pasteuriserer det, så fjerner du den risiko fuldstændig. Ja. Problemet er jo så bare, at du også fjerner alle de sundhedsfremmende ting, der kan være i mælk, og alle de gavnlige enzymer, mikroorganismer, fedtopløselige vitaminer A, D, K, B-vitaminer. Mælk er jo en komplet fødevare. Altså det er jo nok naturens perfekte fødevare, og det er også derfor, vi er så tiltrukket af den i den moderne verden. Altså alle vores favorit måltider har jo et eller andet mælkekomponent, om det er is, pizza, burger, nachos, altid ost og mælk, der ligesom er forbundet. Så det er en ting, vi bare kan lide som mennesker, på grund af næringsindholdet. Men som sagt, det bliver ødelagt, når vi pasteuriserer det. Og ligesom dig, jeg har drukket det i over 5 år nu. Ja. Jeg har kendt mennesker, jeg bor med her på den her ø. Nogle af dem bor her så ikke mere, men mange har drukket det i over 10 år. Jeg har snakket med mennesker rundt omkring hele verden, i USA, i Europa, der har drukket det hele deres liv. Aldrig haft nogen problemer, kun fået positive resultater ud af det. Men som jeg altid siger, det handler altid om, hvad er det for en ko, du får det fra, basically. Altså, hvis du får råmælk fra en syg ko, selv hvis det er pasteuriseret, vil jeg sige, at det kunne gøre dig syg. Altså, og hvis du kigger på statistikkerne, så er det jo også gået fuldstændig out of proportion med, hvor farligt det egentlig er at drikke sådan noget som råmælk. Fordi hvis vi tager samme tankegang over på andre fødevarer, så er der nærmest ikke noget, vi kunne spise råt. Altså, så kan du også blive syg af iceberg-salat. Der er rigtig mange E. coli udbrud, for eksempel. Eller mandelmælk. Mandelmælk har også haft rigtig mange udbrud. Mange flere end råmælk har haft i alle lande og så videre. Så det er faktisk ikke en særlig farlig fødevare, når du kigger på statistikkerne. Så det er fuldstændig taget ud af proportioner, hvis du spørger mig. Ja. Og så længe du går op i, hvor det kommer fra, for eksempel det her er fra en landmand, vi kender, biodynamisk, har nogle gode principper, har nogle virkelig sunde køer, virkelig god mælk, så er jeg i hvert fald ikke bekymret for det. Jamen også selv i Danmark, altså er der rigtig mange gårde, altså vi følger nogle principper. Vi har nogle krav til mælkegårdene, som de skal følge. Altså økogård, de har nogle ret strenge kår. I forhold til, hvad det var i gamle dage, og nogle steder i USA, hvor man har sådan nogle kæmpe feedlots, hvor køerne står meget cramped, meget tæt sammen, og der er ikke særlig god hygiejne, og de bliver ikke fodret særlig godt. Og der er der større sandsynlighed for, især under industrialiseringen, hvor man virkelig bare ikke havde styr på sanitization, renligheden, hvor det bare, hvor der så var større sandsynlighed for, at der kom de her udbrud, men det er der langt færre af i dag, langt mindre sandsynlighed for i dag. Ja, og det er jo sådan, det ligesom også startede. Det er jo det, der hed Swill Dairies i USA. Det var noget, der var det var nok i slutningen af 1800-tallet, eller noget i den stil. Der var de her Swill Dairies, som de hed, hvor du vitterligt bare pakkede køer ind i et lille hus, altså på den her størrelse, som det vi sidder i her, og bare fodrede dem det her whisky swill, det er derfor det hedder Swill Dairies, som var det her rest affald fra whiskyproduktionen. Og de blev ekstremt syge, fordi de bare stod derinde og kun spiste det, og overhovedet ikke levede et naturligt liv, som en ko skal. Nogle gange var den der mælk helt blå, faktisk, er der blevet beskrevet, fordi den var, altså der var så meget galt med den mælk der. Det blev folk jo ekstremt syge af. Ja. Så kom der det her pasteuriseringsteknologi. Det var faktisk Rockefeller,
der var nogle af de første til at komme ud med de her pasteuriserings... Louis Pasteur. Ja, Louis Pasteur. Det der navnet ligesom kom fra. Pasteurisering. Det fandt man ud af at kunne dræbe mikroorganismer. Så det dræbte alle de dårlige mikroorganismer, gjorde, at mælken ligesom blev steriliseret, så er den jo mere safe to drink. Altså, den er ligesom død. Der er ikke noget liv i den, så du kan drikke den uden at være bange for nogle mikroorganismer. Men som sagt har du også fjernet alle de gode ting. Ja, lige præcis. Og fra mit vedkommende er det vigtigste aspekt for sundhed. For mit vedkommende er de her mikroorganismer, som vi har fjernet fra vores mad i dag. Altså, hvis du kigger på vores forfædre, og hvordan de altid har spist, så har det jo været fermenteret fødevarer, frisk mælk, ting, der ligesom har haft kontakt med jorden, eller bare levende fødevarer på en helt anden måde, end det vi spiser i dag, som er pakket ind, og forarbejdet, og vasket, og meget langt fjernet fra det, og der er jo mange studier, der viser, hvordan vores mave-tarmsystem for eksempel, og de bakterier og enzymer, vi har dernede, styrer hele vores helbred. Og det tror jeg, der er rigtig mange, der døjer med i dag. Problemer, fordi vi har forarbejdet så meget og pasteuriseret så mange af vores fødevarer, og det er derfor, at jeg er så passioneret, og du nok også er. Ja, 100%. For sådan noget som råmælk. Også noget, der er super interessant, som vi også begge to er interesseret i. Også en af grundene til, at det er sjovt, at I bor på den her ø, det er sådan noget som landbrug, og hvad for nogle principper, man kan bruge for at forbedre jorden, fordi ikke bare, at du har selve madproduktet, altså du har en gulerod eller en kartoffel eller et stykke kød, men man skal også tænke på hele den rejse, det her mad har været igennem. Altså for eksempel, hvis vi tager mælken, hvordan har køerne haft det? Hvad har de spist? Altså renligheden, hvad for et liv de har haft? Ja. Og det gør jo enormt meget for den næring, der så i sidste ende kommer til maden. Så noget, vi også har kigget ind på, det er sådan noget med regenerativt landbrug og også økologisk landbrug, men også biodynamisk landbrug. Ja. Og biodynamikken, det er jo sådan et step over økologien, hvor du har nogle virkelig sådan strenge principper og krav, men også en helt anden måde, du dyrker tingene på. Og jeg ved, her på øen, der laver I også noget regenerativt landbrug. Ja, der er hovedstenen ligesom, i hvert fald for mit vedkommende, nu er det ikke mig, der styrer landbruget eller noget som helst, men grunden til, at jeg ligesom havde lyst til at flytte herud og ligesom følge med i, hvad der bliver lavet her på øen, det er, at det er meget det her holistiske aspekt omkring fødevarer generelt og landbrug, hvordan det ligesom skal fungere. Så altså, når man taler om sunde fødevarer i dag, så er der tit folk, der bare nævner nogle specifikke ting, om tomater er sunde, eller æg er sunde, hvor min holdning i dag er, at der er ikke nogen fødevarer, der i sig selv er sunde. Det hele er et produkt af, hvordan de er blevet groet. Så hvis du har en tomat, der er blevet groet i virkelig næringsfuld jord fra en biodynamisk gård, for eksempel, hvor de har brugt kompost i deres jord, på deres jord, og de har ikke sprøjtet det eller noget, og de har sørget for, at der er så meget næring i jorden, så vil der være meget mere næring i den tomat. Den vil smage bedre, den vil holde dig mæt længere. Nu er det ikke, fordi en tomat er det mest mættende, man kan spise, men det kunne også være altså kød fra en ko, der er gået og græsset på en mark, hvor der er meget næring i græsset, ja. Eller æg, ja. Der er mange studier, der viser, hvor faldende mineralniveauet er i vores jord i dag, fordi vi bruger pesticider og altså kunstgødning og de her ting, der virkelig bare depleter vores madvarer. Altså jorden, det depleter jorden for næring, derfor er der heller ikke noget næring i vores mad. Så det der med at komme tilbage til en naturlig måde og give jorden noget energi tilbage med kompost, biodynamiske principper, regenerativt landbrug, ikke have det her monocropping-system, hvor du bare har en masse gris for eksempel, eller en masse korn, men ligesom få det hele til at spille sammen og sørge for, at det hele er i balance og sundt, fordi så får du også nogle sunde madvarer, og så bliver du også selv sund. Og det fede ved for eksempel en madvare, der virkelig er dyrket på en god måde og har alle dens næringsstoffer, og den er økologisk, og man har ikke nogen pesticider og alle mulige dårlige ting i den, det er, at den er meget mere, føler jeg i hvert fald, når jeg spiser for eksempel en økologisk madvare, meget mere nærende for mig. Så hvis jeg bare spiser en, lad os sige, kartoffel eller gulerødder, eller et stykke æg, økologisk æg, så føler jeg, at det er meget mere nærende, end hvis man spiser enten en pose chips eller en ikke-økologisk stykke med. Ja. Fordi jeg får meget mere næring, og så kan kroppen holde meget længere. Så jeg får ofte det der argument, folk de siger, jamen er det ikke ret dyrt, alt det du spiser? Jo, men jeg prioriterer, hvad jeg putter i min krop, og jeg føler mig også meget mere mæt og meget bedre tilpas, når jeg spiser et godt kvalitet stykke
stykke med. 100%. Og det behøver jo ikke altid være dyrt at gøre tingene på den rigtige måde. Tit så bliver det faktisk billigere, når du ikke skal bruge al den her industrielle måde at gøre tingene på. For eksempel med mælk. Altså hvis du skal først have mælken ud af koen selvfølgelig, og så skal det pasteuriseres, så skal det homogeniseres. Der er en masse maskiner, du skal investere i der. Strøm til maskinerne, de skal vedligeholdes. Altså, så derfor så bliver prisen på mælken også, den ryger højere op. Hvor for eksempel det mælk, vi køber her, der er helt ubehandlet, det kommer bare direkte fra koen ned i en køletank, og så kan vi tabe det. Så det har vi købt for 12 kroner literen. Det er jo billigere end i supermarkedet. Så der er også nogle ting, der faktisk bliver billigere, når du går op i de rigtige principper. Fordi det er at komme mere tilbage til den naturlige måde at gøre det på, hvilket faktisk bare er mere simpelt. Noget, som vi altid har gjort som mennesker før, i hvert fald for 200 år siden. Ja. Jeg tænkte, det kunne være... Jeg er nysgerrig på, hvordan kom du ligesom ind i hele den her sundhedsgame, kan man sige. Hvad var din rejse, hvor du fik sådan en åbenbaring? Okay, der er noget, vi kan dykke ned i, og kost, det har så stor en påvirkning på ting. Ja, altså det er lidt langsomt rejse, men der har været de her sådan gennembrud helt sikkert. Ja. Det hele startede med, at jeg som lille altid har haft sådan kroniske problemer, rigtig slem astma for eksempel. Det har jeg overhovedet ikke i dag, altså ingen astma eller medicin, men jeg var på rigtig meget astma-medicin, allergimedicin. Jeg havde sådan eczemos-agtige tendenser og sådan nogle ting. Så det har jeg altid haft, så det har jeg altid prøvet selvfølgelig at komme af med. Men også det her med, når jeg blev ældre, kom op i mine teenageår, 17-18 år, så begyndte jeg også at tænke på, hvordan begynder man at se godt ud og blive sund, så jeg kunne få større muskler og få pigerne ligesom til at synes, jeg var spændende. Det var meget min drivkraft der, så det var at gå i fitness og spise kylling og salater, så jeg ligesom kunne få muskler og se godt ud. Det var meget drivkraften der. Og det var det egentlig i lang tid. Så jeg begyndte bare at dykke mere og mere ned i sundhed og læse om det online, så YouTube-videoer, fordi jeg sådan, hvordan kan jeg gøre det endnu bedre? Hvordan kan jeg træne bedre? Hvordan kan jeg spise bedre, så jeg ser bedre ud? Det var egentlig sådan meget egoistisk måde at se det på. Jamen, jeg havde det på samme måde, ja. Altså, fordi for mig, der startede lidt med, jeg gik meget sådan, nærmest sådan teknisk til værks. Jeg ville godt sådan optimere ting. Så jeg fulgte mange af sådan nogle biohackere, for eksempel typer som Dave Asprey, og nu er der også kommet ham den nye Brian Johnson, som vi måske også skal snakke lidt om. Eller Paul Saladino var også en god inspiration, og han siger nogle rigtig, rigtig gode ting. Men jeg vil sige, jeg gjorde det også sådan for at optimere mange af de her ting, fordi jeg jo spiller tennis, og jeg er gymnast, og jeg døde med lidt bloating. Og se, altså, jeg havde svært ved sådan, når man skal lave mad, altså hvad fanden skal man lave, hvad er godt, hvad er sundt, hvad er op og ned, hvad er højre og venstre. Og så kan man godt dykke ned i nogle rabbit holes, som måske ikke er så gode, og nogle er bedre end andre. Så for mig var det lidt en rejse, hvor så lavede jeg sådan nogle green smoothies, og jeg spiste meget keto, og så gik jeg over til, for dem der ikke lige ved, hvad keto er, det er meget sådan fedtholdig kost og kød og sådan noget. Og så gik jeg over til lidt mere sådan carnivore, animal-based, spiste rigtig meget kød og fedt, og så fandt jeg ligesom ud af, at de her forskellige sådan, hvad kan man sige, sådan ekstreme måder at spise på, der er ikke rigtig, altså det bliver sådan meget restriktivt. Ja. Og også mange af de her biohacks, man kan lave, det bliver sådan meget sådan, okay, nu skal jeg gøre det, nu skal jeg spise sådan her, jeg må ikke spise det her. Og så fandt jeg faktisk også dig, og fandt ud af, at man kan spise meget mere sådan holistisk. Man kan egentlig spise alt, bare det er den rigtige kvalitet, og man har den rigtige ratio af portioner af mad. Og nogle gange kan man bare sådan spise via intuition. Så hvis du tænker, okay, nu kan jeg mærke, at jeg er sulten, jeg har brug for noget fedt eller noget kulhydrat. Så bare man forstår det rigtige stykke mad, man skal spise, så behøver man ikke at have sådan en konkret diæt, man skal følge, om end det er carnivore eller keto eller vegetarisk. Ja. Så det har været sådan lidt min rejse, at jeg er gået igennem mange forskellige, og det ved jeg også, det er lidt af det samme, du har været igennem. Du har også været igennem en... Ja, det er ligesom, altså, som jeg sagde før, det der med, at man bare gerne vil være stor og stærk og se godt ud og sådan noget, det var ligesom starten på det.
Og så begynder man at dykke mere og mere ned i det, så bliver man bare interesseret i det, sådan generelt. Jeg synes, det var spændende at finde ud af, hvad fanden skal vi egentlig spise? Fordi alle snakker om et eller andet forskelligt derude, og jeg er også 100% med på, at der er alle mulige forskellige diets, sikkert, der kan virke godt for nogen, men ikke virker for andre, og folk, der vil spise det ene, eller ikke spise det andet, det er en meget forvirrende svære at være i, så jeg blev også fanget i den der forvirring, tror jeg, og bare prøvede at finde ud af, hvad der egentlig var det rigtige. Så begyndte jeg på et tidspunkt at komme ind i nogle af de der hjørner på internettet, hvor folk for eksempel var carnivore og kun spiste kød og sådan noget. Det synes jeg var sygt mærkeligt til at starte med, og jeg fandt sådan nogle, der også bare kun spiste råt kød, og sådan nogle primal dieters og sådan noget. Det var virkelig, der så det sådan, det er det sygeste, jeg nogensinde har set. Men jeg var også sådan interesseret i det på en eller anden mærkelig måde, så jeg blev bare ved med at undersøge det, og så lærte jeg nogle ting fra det, selvom jeg ikke ville gøre det samme, så lærte jeg noget om vigtigheden af animalsk ernæring for eksempel, og hvorfor det virkelig kan være noget, som vi har alvorligt brug for i den moderne verden, især som vi ikke får nok af, og ikke bare at spise altså dårlig kvalitet kød, men ligesom den der er nogle fedtstoffer, der er nogle ting, vi får fra animalsk ernæring, som bare virkelig kan hjælpe os helbredsmæssigt. Det var det, jeg ligesom begyndte at lære, og så er det her med kvalitetsaspektet, og som du også snakker om der, at forstå sine cravings, og forstå, at der er ikke noget, der er så sort-hvidt. Så selvom animalsk ernæring måske kan hjælpe dig, så betyder det ikke, at du skal gå carnivore og kun kan spise det. Der er en masse forskellige sammensætninger, du kan arbejde med for at få din krop op i optimal helbred. Så det var helt klart det, jeg lærte. Og det der med cravings, altså hvornår kroppen har lyst til noget, så prøver den faktisk bare at skrige efter noget næring, den gerne vil have, men mange, de forstår ikke, hvordan de skal satisfy den der craving, de får. Så de får måske lyst til chips, eller McDonald's, eller fast food. Når du spiser det, så får du en masse frøolier og dårlige inflammerende fedtstoffer, der kommer ind i din krop. Du når aldrig den der mæthed, og du kommer til at få lyst til det igen på et tidspunkt, fordi du ikke har satisfied, hvad din krop egentlig prøver at få der. For din krop kan ikke kende forskel i den moderne verden på, hvad er seed oils, og hvad er fløde fra råmælk, eller et eller andet fedtstof, som den faktisk har brug for. Vi er nemlig kommet meget langt væk fra den der intuitive følelse af, okay, hvad skal jeg egentlig spise, hvad er rigtigt at spise? Fordi vi ved ikke, hvad er den rigtige råvare? Altså, hvem skal man ligesom kigge efter? For eksempel, jeg går på universitetet og læser IT og forretning, og i vores kantine, den er meget sådan hovedsageligt vegetarisk, og der er meget lidt kød, man kan få, så man kan ikke rigtig få nogle ordentlige animalske ting. Og det kød, man får, det ved man ikke, hvor godt det er. Så mange, de tager det der, så tager de en eller anden vegetarisk eller vegansk ret. Og så er der mange, der er vegetarer. Ikke for at sige noget dårligt, men man glemmer lidt sådan, de her mennesker, de kan godt glemme, hvad er egentlig ordentlig næring til mig. Og så glemmer de sådan, så ved de ikke rigtigt, hvordan mærker jeg min intuition, og hvordan mærker jeg, hvad der er rigtigt at spise. For eksempel, jeg fandt ud af, det lærte jeg blandt andet også af dig og en, der hedder Weston A. Price, som vi også kan snakke lidt mere om. Noget, der hedder kefir, altså fermenteret ting som sauerkraut eller kefir. Og der kunne jeg mærke, at min krop, den havde brug for det, men det havde jeg ikke nogen anelse om før. Altså det var noget nyt, jeg fandt ud af. Og hvis jeg var andre folk, så ville jeg tænke, jeg spiser da bare nogle chips, jeg ved ikke, hvad fanden kefir er, men så lige pludselig, så prøver man det, og det fungerer meget godt. Eller for eksempel, hvis man aldrig har spist smør før, og bare har spist margarine eller seed oils, så spiser man lige pludselig smør, og så kommer der sådan en åbenbaring af, shit, det har jeg slet ikke fået før. Eller hvis man spiser en torskelever, snakker vi også om, det kan vi snakke lidt mere om. Altså, så lige pludselig, så mærker kroppen det der intuitive instinkt, den der primal, som den bare ikke har, den har ikke fået det her stykke mad i så lang tid, fordi vi er blevet, hvad kan man sige, nærmest hjernevasket med en masse forskellige ting, om end det var seed oils eller vegetarisk. Så vi har som mennesker i vores moderne verden lidt glemt, hvad de rigtige madvarer egentlig er. Så det kunne være det der med at huske tilbage på de her ting, der er vigtigt. Og det jeg synes er det fede ved det, det er, at det kan faktisk være en ekstrem vild oplevelse at få den der næring, når du ikke har fået den i lang tid. Ja. Det har det været for mig af flere omgange. For eksempel, når du nævner kefir, det er helt klart en af hjørnestenene i det, der har hjulpet mit helbred allermest. Det har jeg lavet for eksempel med råmælks kefir. For dem, der ikke ved det, det er sådan en slags kultur, hvor du laver noget fermenteret mælk med den her kultur. Du kan lave sådan nogle kefirgryn, hedder de.
Det kan jeg huske, jeg lavede første gang, og fordi der kommer så mange mikroorganismer, også kaldet probiotics eller probiotika på dansk, så mange gavnlige bakterier i den her kefir-fermentering. Når du drikker det, så kan det bare have en fuldstændig vanvittig effekt på dit overordnede helbred, men også bare ting som din mental state, altså hvordan du har det oppe i hovedet. Fordi vi har så mange bakterier, der styrer vores neurotransmitters, altså de forskellige hormoner, vores mave danner. Så første gang jeg drak kefir, havde jeg den her fuldstændig psykedeliske oplevelse, hvor jeg bare gik rundt og var sådan høj nærmest. Altså fuldstændig høj op i mit hoved. Ikke sådan, at jeg ikke kunne fungere normalt, det var ikke så vildt, men jeg havde ingen negative tanke, ingen angst eller noget som helst. Og det var ikke fordi, jeg var sådan en angstperson før, men det gjorde et eller andet. Bare at jeg drak det der ene glas kefir første gang, der var blevet fermenteret. Jeg havde sådan en fuldstændig psykedelisk lykkefølelse, når jeg gik rundt. Det var helt vildt. Og det var ikke noget, der varede ved for evigt, eller det er ikke noget, der sker hver gang, jeg drikker det. Men fordi jeg havde manglet det så meget, så var det bare som om min krop sagde ja, tak. Og det samme har jeg oplevet med ting, som vi talte om, torskelever lige før, du nævnte. Har jeg også oplevet, fordi det har så mange af de her omega-3 fedtsyre, som vi mangler, især som sådan nogle som os, der kommer fra Norden, Danmark, har de gener. Der har vores forfædre, vikingerne og sådan noget, virkelig brugt sådan noget som torskelever til overhovedet at kunne være til et punkt, hvor vi er her i dag. Altså. Især om vinteren, altså, fordi vi har sådan lang en vinter, hvor det er koldt, og vi får ikke nok sol, så der er også D-vitamin i torskelever. Og en anden ting, jeg også vil nævne ved det, du sagde, det var, jeg tror, mange glemmer, hvor meget sådan kost og næring og sundhed kan gøre for et mentale helbred. Altså, der er mange, så tager de til en psykiater eller en psykolog eller taleterapi og sådan tænker, om med tankens kraft kan jeg ligesom forbedre min nervøsitet eller min angst eller depression eller hvad man nu går og døjer med. Men jeg tror, vi glemmer, hvor meget kost og naturlig levestil egentlig kan gøre for ens mentale helbred. Ja. Altså jeg kan mærke for eksempel, lad os nu bare tage sådan naturlig levestil. Så hvis jeg sidder indenfor, og jeg føler mig sådan lidt ked af det, og jeg kan ikke rigtig komme ud af stepperne, så bare det der med at gå en tur og grounde, for dem der ikke lige ved, hvad grounding er, det er at tage skoene af og sokkerne af, og så stille sin bartær på jorden, fordi så får man jordens naturlige elektroniske balance, som ens krop bliver ligesom balanceret med de elektroner, som jorden har, fordi jorden er faktisk elektrisk ladet, og det er vi også. Så der kommer ligesom den her balance. Det blev lidt teknisk, men det er bare for at sige, hvor meget kost og livsstil det kan gøre for ens mentale helbred, som jeg tror kunne være fedt at få meget mere ind i vores moderne samfund. Ja. 100%. Også bare mental performance og sådan noget. Mange drikker kaffe for bare overhovedet at kunne være i stand til at lave deres arbejde, for eksempel. Første gang jeg spiste torskelever, for eksempel, som vi lige talte om, det har en eller anden fuldstændig vanvittig mængde af omega-3, altså torskelever, når du spiser det. Ikke bare det der olie, folk tager, men du ved, spiser selve torskeleveren. Så det gjorde jeg, dengang jeg også gik i universitetet. Jeg er siden droppet ud, men dengang jeg gik der, så spiste jeg det her torskelever for første gang, og jeg kom til team, og af en eller anden mærkelig grund, så kunne jeg svare på alle spørgsmålene, og jeg var bare sådan, altså fuldstændig vanvittig god til de der timer. Klart den bedste i hele min klasse til at lave opgaverne og sådan noget, og jeg forstod ikke engang selv, hvad der skete, og de andre var også sådan lidt, altså hvad fanden sker der? Har du dopet dig selv eller sådan noget? Det var bare som om, at min hjerne lavede nogle connections, den ikke normalt gjorde, og vi ved jo også, omega-3 er en af de fedtsyrer, som kan komme forbi, altså the blood-brain barrier, jeg ved ikke lige, hvad man kalder det på dansk, men altså det kan komme ind i hjernen på en anderledes måde end andre. På en anderledes måde end andre fedtstoffer, og det gjorde bare et eller andet helt sindssygt ved min hjerne, og det tror jeg, der er så mange, der mangler, og de drikker kaffe, fordi de mangler altså fedtstoffer og så videre til deres hjerne, for også bare at have energi, fordi det var også en anden ting, det gjorde ved mig, at jeg virkelig fik meget energi, når jeg ligesom spiste det der, og jeg selvfølgelig gjorde også nogle andre ting, men jeg føler lige den der ting igen, ligesom med kefiren, der er de der ting, du virkelig mangler, som når du så får dem, så sker der bare en eksplosion. For kefir var det meget sådan, det der med at føle sig mere rolig, mindre angst, og med torskeleveren var det mere den der kæmpe transformation i forhold til min mentale ydeevne, og hvad jeg ligesom, det var som om jeg havde adgang lige pludselig til nogle ting, jeg ikke normalt havde adgang til i min hjerne, som om den kunne bruge mere energi, og det tror jeg generelt, når du går mere op i kost og sundhed og naturlig livsstil, kommer tilbage til din natur, så kan der ske nogle ret vilde ting. Så jeg ved, har du oplevet noget af sådan breakthrough også med nogle ting? Jeg har det på samme måde. Også da jeg gik fra at sådan spise normale rugbrødsmad til frokost med en masse kerner,
Det er også noget, vi snakker meget om, mig og Jonas, det der med, at mange grains og legumes, altså kerner og frø og plante legumes, de har en masse sådan antinæringsstoffer og kan fuck lidt med inflammation og skabe nogle dårlige ting i kroppen. Bælfrugter, tror jeg, man kalder dem. Bælfrugter, det var det, jeg mente. Og så gik jeg ligesom derfra, at jeg havde en normal madpakke med i skole, eller da jeg spiste frokost, og spiste en masse rugbrød og sådan noget. Og vidste ikke rigtig, hvad fanden skulle jeg have på de her mader, og sådan et kedeligt frokost, og måske noget grøntsag, til at spise kød og smør, og finde ud af, at smør var faktisk okay, og så også til at prøve torskelever og kefir lige pludselig. Jeg kan mærke, at der var en markant forskel, både sådan generelt, men også i min performance, for eksempel på tennisbanen, og også når jeg skulle fokusere. Jeg føler også, at min krop blev mere sådan, nærmest velsmurt, hvis man kan sige det sådan. Mindre inflammation, du har mærket der. Ja. Altså, fordi inflammation er tit sådan en ting, der ligesom gør, man netop en god beskrivelse af det der, folk tit siger, at man føler, at der er sådan, man er ikke velsmurt. Ja, så det er nok meget rigtigt. Og sådan, bare mere sådan energi generelt. Ja. Og det er det, kost skal gøre. Det er det der med at kigge tilbage til, vi har en masse potential, vi har en masse som mennesker, potential energy og life force, som vi har glemt igennem de sidste 100 år. Fordi der er sket så meget teknologi, så meget industrialisering, og så mange nye ting, som vi ligesom har glemt. Og så er det det der med at komme tilbage, huske tilbage på de ting. Og det leder mig lidt ind til en ting, jeg synes, der kunne være interessant at tale om. Det var, hvad er ligesom en af de åbenbaringer, du fik? Nu snakker du lidt om nogle af de forums, du havde kigget på. Ja. Men er der sådan en en ekspert eller en bog, du læste, hvor du sådan fik en åbenbaring om, wow, det her, det var noget vigtig viden, som jeg godt ville have vidst tidligere? Ja, helt klart den bog, der gjorde størst indtryk på mig med hensyn til sundhed, det var, da jeg læste Weston Price bogen, som hedder Nutrition and Physical Degeneration. Så Weston Price var den her tandlæge fra 1800-tallet. Han rejste rundt alle mulige steder på jorden, i Afrika, i Europa, på sådan nogle øer ude i Stillehavet og alle mulige steder for at undersøge altså primitive folk, der ikke var blevet påvirket af noget som helst industrialisering endnu. Så den her bog, den følger ham egentlig bare ud i de her primitive samfund, hvor han kigger for eksempel på dem, der boede i de schweiziske bjerge, hvor der slet ikke var noget industrialisering endnu. De levede for eksempel rigtig meget sådan nogle ting, råmælk, råmælksost, råmælkssmør. Det var nærmest noget, de tilbad, fordi det gav dem så meget næring. De havde også nogle andre ting i deres kost selvfølgelig, det var ikke sådan, de kun spiste det, men det var en rigtig stor del af deres kost. De var nogle af de mest sunde mennesker, han nogensinde havde observeret, og fordi han var tandlæge, så kigger han altid på deres tænder, fordi tænderne er ligesom et rigtig godt mikrokosmos af dit overall helbred. Så han kigger på, hvordan sad de, var der plads til dem, og de sad altid helt perfekt og var fyldt med mineraler, og menneskerne var selvfølgelig smukke og sunde og stærke. Og når han så gik videre fra den dal over til nabodalen, der var blevet industrialiseret, så undersøgte han også dem, så kunne man se, hvordan tænderne begyndte ikke at kunne være i munden mere. Det voksede ikke ud, som det skulle. De levede mere af brød og sukker, og de der industrialiserede fødevarer, der er nemmere at transportere. Og de havde det bare meget værre, var ikke lige så stærke, havde selvfølgelig meget mere sygdom og sådan nogle ting. Og det gjorde han så med alle mulige forskellige primitive folk, også i Afrika, hvor de levede af nogle andre ting, de primitive folk, og så hver gang han kom over til dem, der var blevet industrialiseret, så du de samme problemer. Tænderne begyndte at blive crowded, som han kalder det, altså der var ikke plads til dem. Det, som i dag mange får bøjle imod, det er nok også en form for næring, de har manglet fra barns ben af og så videre. Det var det, han allerede dengang begyndte at kortlægge. Og så snakker han også om de næringsstoffer, som alle de her primitive folk havde til fælles, som de ligesom så som det vigtigste for deres folk, og så videre, hvor de kom fra. Det var stort set også altid fra animalsk ernæring, om det var fisk, om det var mælk. Og så havde de nogle spændende sammensætninger, selvfølgelig dem, der boede i sådan Hawaii-agtige øer og så videre. Det var kokos og fisk og frugt. Selvfølgelig, hvis du gik op til de skottiske folk, der boede lidt mere hårde conditions, så var det mere sådan noget som havregryn, og de havde også fisk,
Og de levede bare sådan nogle Østers. sjove. Ja, og østers. Og de spiste altid hele dyret, og sådan organerne og alle de der ting. Det var virkelig noget, de værdsatte. Nose to tail. Ja. Så det er en virkelig fed bog. Der er mange fede billeder, og sådan, det er ikke bare, man læser. Du ser billederne af, hvordan de her folk ser ud normalt, når de følger deres traditionelle kost, og de er bare så smukke. Det er virkelig bare sådan fedt at se, og så når de bliver industrialiseret, så er det bare den her fuldstændige nedbrydning. Sundhed er meget visuelt, og det er også det, jeg føler, jeg kan se nu ikke, at når jeg for eksempel er i byen, jeg føler mange mennesker, de ser sådan lidt blege og undernæret ud, og så for eksempel for nylig, så snakker jeg med dem, jeg hælder mælk hos, hvor de lever over, at de drikker en masse råmælk, de får lokale grøntsager og kød fra de køer, de slagter, og de ser meget sunde ud og naturligt tanned, har været udenfor, hvor man kan tydeligt se, når folk de får ordentlig næring, ordentlig kost, god livsstil, så kan man også se det på udseendet, fordi sundhed er lige med, hvad kan man sige, looks, altså hvordan du også ser ud. Det har en meget korrelation. Ja. Og en anden ting, jeg også synes var interessant, det er, at det er alle steder i hele verden, altså om det er Afrika, eller Irland, eller Europa, det mad, man spiser, at det gør så meget. Altså vigtigheden af den mad, man spiser. Og hvis det bliver industrialiseret, så fucker det med nogle ting. Ja. Uanset hvor man er i verden. Ja. Og det var det, jeg synes var meget spændende også ved Weston Price-bogen. Det var ligesom at se, hvordan det gik i generationer. Så den første generation, der var blevet industrialiseret, der fik de en lille smule tandproblemer, og de begyndte allerede at have nogle mærkelige, sådan, hvordan deres kæbe voksede ud. Og så næste generation, der bliver det endnu værre, og næste generation endnu værre, og det samme, altså meget af det, der også gør, at folk ikke ser attraktive ud i dag osv., fordi at det at være attraktiv er jo en sundhedsfaktor. Altså den eneste grund til, at det eksisterer, at folk er attraktive, det er fordi, at dengang vi bare løb rundt på savannen, så skulle vi bruge en måde at kunne se på, hvem der var sunde, så det var dem, vi kunne reproducere med, og derfor så var de attraktive. Så det var bare en sundhedsmarkør. Det er meget simpelt egentlig, så at sige. Men i dag er der selvfølgelig mange, der ikke har fået den ernæring, de skulle have som barn, eller deres mor har ikke spist ordentligt, mens de var gravide, eller de har fået en masse medicin, mens de var børn, der har påvirket deres helbred. De har ikke fået modermælk, så de har fået modermælkserstatning i stedet for, der ikke har lige så mange næringsstoffer eller mikroorganismer, som de har brug for. Ja. Så derfor så vokser du også op med alle de her deficiencies, som du selvfølgelig ikke kan gøre så meget ved til en vis grad, når du når dertil. Men uanset hvem du er, så vil du altid kunne ændre din kost til at være bedst mulig og få de næringsstoffer, du har brug for, og så blive den bedste version af dig selv. Lige meget hvad du sådan er blevet udsat for fra barnsben. Så for eksempel mig, jeg har også fået antibiotika som barn, og jeg har sådan nogle røde kinder, fordi jeg har haft lungeproblemer. Så det er jo ærgerligt, men efter jeg har taget mit helbred seriøst i alle de her år, så har jeg helt klart gjort noget godt for mig selv. Og for eksempel mine kinder, der er meget mindre røde, end da jeg var barn, hvor de bare var nærmest helt lille af og fyldt hele mit ansigt. Altså virkelig voldsomt. Så det er bare, det er virkelig en vigtig ting for dig selv at tage seriøst, synes jeg. Det, man putter i sin krop, måden man lever på. Og også en anden ting, der er vigtigt, det er de tanker, men vi kom lidt ind på det før, men det man tænker på, og den filosofi, man har, som vi også er interesseret i at snakke om, Jonas og mig, det er det der med, hvordan ser du på verden, og hvad er det for nogle tanker, du tænker, og hvad er det for en vision, kan man sige, man har for livet. Fordi at det kan også gøre en stor ting, fordi mange af det du har i dit indre sind, det projicerer du ligesom ud på. Så hvis man tænker, verden er noget værd lort, og det hele er noget pis, så kan det også have en effekt. Så ens tanker har også en stor effekt på sundhed, mere end man lige tror. Og den måde, man formulerer sig selv også i hjernen, og det er også noget, jeg synes er en interessant del af sundhed. Så ja, kost og livsstil er sindssygt vigtigt. Men noget, jeg også synes er interessant, det er sådan psykologi og filosofi, som også er en stor del af det. Så ja, jeg synes jo, det er ting, der går meget hånd i hånd. Altså,
Hvis du for eksempel ser en, der har nogle traumer, eller et eller andet, der fortæller den person hele tiden, at de ikke er noget værd, så har de jo en selvdestruktiv tankegang i forhold til det, om det er bevidst eller ubevidst. Så det er hele tiden det der med, at jeg var ikke nok værd, for da jeg var lille, så sagde min far det her, eller jeg blev ikke behandlet ordentligt, eller jeg blev mobbet. Og det vil ligesom, som du siger, det vil skabe hele deres virkelighed, så derfor vil de også spise junkfood, og de vil ikke kunne komme ud af det. Det har jeg oplevet rigtig mange gange, fordi de ser jo sig selv som nogen, der ikke er det værd at tage sig af sig selv og være sund og være thriving. Så derfor så lever de også en unaturlig livsstil, hvor hvis du kan gå ind ligesom og arbejde med traumet, hele traumet, eller hjælpe den person til at komme forbi det der mindreværdskompleks, de har, så vil de også automatisk kunne tage sig bedre af deres helbred og spise de sådan ting. Så det er virkelig en vigtig ting, ligesom at forstå, at der er også mere i det, end bare, at du skal spise det rigtigt, og så ordner alt sig. Der er også nogle indre ting, der kan styre vores helbred ekstremt meget. 100%, og det tror jeg er et af lidt af problemerne, når man for eksempel går til en læge, lad os sige, nu er det ikke for at tale dårligt om læger, fordi de er også super gode. Så nogle gange så er der en tendens til i vores moderne samfund, at hvis du har den sygdom, så skal du bare have en pille, og så skal du nok kurere det. For eksempel, hvis du går til en psykiater, så kan du for eksempel få sådan noget, og du siger, at jeg har depression, så kan du få SSRI, og så gør det noget kemisk ved hjernen, så du bliver gladere. Eller hvis du har ADHD, så går du også ind og får en pille, eller hvis du har en eller anden mave-tarmsygdom, så får du også en pille. Og man glemmer lidt at se i vores moderne verden, at det er meget mere holistisk. Altså hvis vi nu forestiller os sådan et træ, det har en masse rødder, så vores sundhed, det er ikke bare én rød, det er ikke bare én ting, det er ikke bare én pille, men det er mange ting. Det er både, hvad vi spiser, det er om vi træner og løber og motionerer, som også kunne være interessant at snakke om, motion og træning. Det er de mennesker, vi snakker med, og det er de tanker, vi har. Så det er meget mere holistisk, og der er det også der, hvor for eksempel psykologi og snakke med en psykolog, det er også fint sikkert. Eller noget, der hedder fascia release, som vi også er noget relativt nyt, vi også har lært om, som går ud på, at du har sådan en bold, og så masserer du nogle forskellige punkter i din krop, fordi kroppen, den har sådan nogle traumer. Ja, den laver dem i kroppen forskellige steder, ja. Står den. Så det er også en anden måde, man ligesom kan udvinde de her traumer, man har. Fordi alle går under og bærer på en eller anden form for traumer, om det er kroppen, de sidder, eller om det er mentalt, uden de ved det, det er ofte ubevidst. Ja. Så det er interessant, de forskellige måder, man ligesom kan få de her traumer ud på, og man kan blive klarere, man kan blive sundere, sådan så man bare kan blive et bedre individ, fordi det er jo det, der er spændende. Det er jo det, jeg synes er spændende, det er sådan udvikle sig selv, hvordan kan vi blive det bedste, den bedste version af os selv, og lave nogle fede ting. Ja, det er det hele ligesom kommer af, og det er derfor, vi nok går så meget op i sundhed. Det er jo lidt den her livskraft, som vi også har talt om tidligere, livskraften, der er i alle organismer i naturen, om at få dem. Livskraften ser jeg som det, der ligesom får alle til at være deres højeste potentiale. Alle organismer, om det er et menneske, eller en grøntsag, eller et græs, eller en ko. Hvordan kan vi få det til at være det højst mulige potentiale? For eksempel, hvordan får vi græsset til at være det bedste græs, det muligt kan være? Det gør vi jo nok ved at give det mest næring, og det mest naturlige forhold osv. Det samme med mennesker. Hvordan når vi vores højeste potentiale? Hvordan får vi den der livskraft op i os? Og der er kost jo en vigtig del af det. Hvis du skal nå dit potentiale, så skal du også have de rigtige materielle, fysiske conditions inden i dig, der kan få det potentiale frem, så du kan være mest muligt præsentabel, så din hjerne kan fungere hurtigst muligt, så du kan, alle de der ting, det er ekstremt vigtigt, og det samme med traumer, det er jo selvfølgelig også noget, du skal kigge på, hvis du vil have så meget mulig livskraft inden i dig, til at nå dit højst mulige potentiale, så går det jo ikke, at du ikke kigger på dine traumer, for hvis man tænker over, hvad traume er tit, så er det jo en del af dig, der sidder fast i fortiden, sidder fast i en historie, som bliver ved med at gentage dig selv, fordi den gerne vil have, at du oplever den og heler den. Så hvis du er blevet fortalt, at du ikke var god nok, da du var lille, og det virkelig har været et dybt traume i dig, så vil du konstant genleve den historie, medmindre du ligesom tænker over. Og traumer kan jo være alle mulige, som du siger, alle har traumer. Ja. Det kan også være positive traumer. Nogen, der er blevet fortalt, at de bare var den bedste, at de var børn. Det tror jeg næsten, jeg har. For eksempel, jeg har jo spillet meget tennis og konkurreret og gymnastik og har været sådan god til mange ting, og så har jeg nærmest haft den der fornemmelse af, okay,
jeg skulle være den bedste til det her, eller den bedste i skolen, sådan 12-talsdreng nærmest. Og så har jeg haft sådan, jeg skal være på en bestemt måde, jeg skal ligesom være den her perfekte person. Og det kan jeg godt mærke, det har også skabt nogle traumer, fordi når der så kommer en virkelighed, hvor det var ikke perfekt, jeg fik ikke den perfekte karakter, eller jeg kommer nok ikke til at være nummer 1 i verden i tennis, eller jeg kommer nok ikke til at blive den bedste til gymnastik, selvom det kan lyde sådan nærmest egoistisk, så når reality kommer, og man finder ud af, okay, shit man, jeg fik lige et 4-tal der, så kan det godt sådan skabe sådan traumer, og så skal man arbejde med, okay, få den der perfektionisme væk, slappe lidt mere af, og så lave de ting, man synes er mega fedt. Og for mig, jeg synes jo for eksempel lige nu, at lave den her podcast, det er pisse fedt at snakke om de her ting, og måske inspirere folk til nogle af de her ting, og så ligesom fokusere på, hvad er ens passioner. Ja, for det handler om at leve frit og få livskraften frem i en. Det er jo det hele ligesom handler om. Det er også at tage kost seriøst og sådan nogle ting. Det er jo det handler om. Så ja, det er bare det, jeg tror på er det vigtigste for alle mennesker. Også det der med at udvikle sig hele tiden. Det er det, vi er lavet til som art. Det er hele tiden at udvikle os. Altså hvis vi kigger på naturen, alt er konstant i udvikling. Alt prøver konstant at blive det højst mulige potentiale. Det er naturligt for os. Det er det, vi er lavet til. Hvis du har en masse traumer, hvis du ikke spiser ordentligt og tager dig ordentligt af dig selv, så kommer du til at sidde fast, så vil du ikke kunne udvikle dig, og så vil du altid blive deprimeret eller føle negative ting, fordi du konstant sidder, du udlever ikke dit formål som et menneske, som er at udvikle dig konstant, altså evolve. Ja, fuldstændig rigtigt. Der er sådan, jeg ved ikke, hvor jeg lærte det, men jeg tror faktisk, det er mange forskellige, nu kommer jeg lidt mere ind i spiritualitet og religion og filosofi. Alle de gamle traditioner, hvad enten om det er kristendom, eller islam, eller buddhisme, eller spiritualitet, de har den her saying om, at det vigtigste, det er at vælge kærlighed og passion over frygt og lukke ned. Jeg har læst det meget på engelsk, så nu prøver jeg lidt at oversætte det med mit hoved til dansk. Så det er det der med at vælge kærligheden og passionen frem for frygten. Og det tror jeg, det handler meget om sådan, bare i sit daglige liv, at du vælger, hvilke ting kan gøre, at jeg ligesom træder ud over min frygt, og gøre nogle ting, der er fede, altså nogle ting, jeg har passion for, og ikke lade den der frygt tage over. Og det er ligesom hver en beslutning, man tager. Altså for eksempel, hvis jeg skal ud og besøge, ud og lave noget fedt, for eksempel lave en podcast, eller lave en video, eller møde nogle nye mennesker, eller gå i havet, eller gå ud på et eventyr, så har man altid den der frygt, om ting kan gå galt, jeg kan slå mig, eller det kan blive akavet, eller jeg kan poste noget forkert på Instagram, eller poste en forkert YouTube-video. Og så det der med at vælge kærligheden og passionen og det fede, frem for, fuck nej, det går i vasken her, frygten. Så det er en vigtig filosofi, jeg siger. Ja, det er noget, der påvirker os ekstremt meget, tror jeg, i det her samfund, vi lever i. Fordi vi har igen den der urinstinkt til hele tiden at ville skulle passe ind. Ja. Altså fordi for vores forfædres skyld, så skulle du passe ind med stammen. Hvis du ikke gjorde det, så overlevede du ikke. Så døde du. Så kom din genetik ikke videre. Så dem, der ligesom gav deres genetik videre, det var dem, der var gode til at passe ind. Så det sidder også i os i dag, men vi lever bare i en meget mindre naturlig verden, meget unaturlige systemer, vi har, hvor jeg tror mange, for eksempel sådan noget med skole, rigtig mange, der ikke er lavet til det, eller ikke finder tilfredsstillelse i det, som kommer til at have nogle traumer, fordi de ikke føler sig gode nok, fordi de ikke passer ind i systemet, som ligesom bare er blevet fanget lidt af det system, vi er fanget i, og den kultur, vi har. Det tror jeg, at altså, hvad med sådan en som dig? Du går på universitetet og sådan noget, men du er også en meget kreativ type. Har du nogensinde følt det der clash, der for eksempel er? Ja, 100%. Jeg vil sige, nærmest igennem hele min skoletid, har jeg altid haft svært ved at sidde på en skolebænk og ligesom lytte til en lærer og skulle lave nogle sådan ting inden for nogle rammer, hvor jeg ikke rigtig sådan kunne stille Jo, det kunne jeg godt, men
men sådan gå ud over det, i stedet for bare pensum, sådan se ting på en anderledes måde, tænke selv, stille spørgsmål til ting. Altså måden, jeg har lært rigtig meget personligt, det har været ved internettet, for eksempel YouTube, eller for eksempel bare engelsk har jeg lært meget, jeg har bare spillet computer, eller lært selv for eksempel gymnastik, parkour har jeg lært fra YouTube-videoer, eller spillet klaver har jeg lært fra YouTube-videoer, eller meget af den viden om sundhed har jeg lært også fra internettet og forums, hvor jeg ligesom selv er gået på opdagelse. Og det har ikke bare været via skolesystemet og de rammer, men samtidig er der jo også nogle vigtige ting, man kan lære der, som man skal have med, som er nogle helt basale ting. Men på den anden side kan man også blive lidt limited over for nogle af de ting. Så jeg tror, folk, der har den her kreative ild, som jeg ved, vi to har, og folk, der inde i sig selv har en passion for at lave noget mere, end bare følge normen, gøre det, de andre gør. Der er et behov for at lave noget andet, skabe noget andet, finde noget anderledes viden. Men jeg tror også, det er noget, som bare sådan rent zeitgeist-mæssigt alle unge kan mærke i dag intuitivt. Mange kan, tror jeg, at vores verden er også på vej et helt andet sted, hvor vi sidder lidt fast, efter min mening, i et oldnordisk system, hvor man skal have en uddannelse, og så skal du have et job. Ja. Men for mange i USA, men også i Danmark, der er det jo en kilde til en kæmpe gæld, du aldrig nogensinde får betalt, eller et job, hvor du alligevel aldrig får råd til at købe din egen bolig eller noget. Det er jo faktisk et slavesystem for rigtig mange, hvor jeg tror på det der med, som du selv siger, at finde information online, som vi har adgang til på en helt anden måde, end vores forældre havde, og bruge den information til at blive meget mere, få mange flere færdigheder, som vi rent faktisk kan bruge til at tjene penge, for eksempel gennem online, eller online fællesskaber, eller the creator economy, lave ting, lave content. Der er et helt andet system, der er under opsejling, så jeg tror også, mange af os lever i vores boomer-forældres verden, om hvad vi ligesom skal gøre med vores liv, hvor det ikke er lige så relevant mere, men vi lever stadig, altså vi bliver påvirket af vores forældre og vores forfædre, og alle dem, der har al den leverage, det man har, når man er ældre, og det påvirker bare samfundet og kulturen ekstremt meget, så mange unge, tror jeg, kommer til at føle, jeg skal jo gøre det her, som mine forældre siger, det var det, de gjorde, og de har styr på det, og så videre, men jeg tror bare, at man hurtigt også kan komme ind i en fælde, hvis man følger det her system. Ja. Kun det i hvert fald. Jamen 100%. Altså, jeg er enig, vi har haft det her system, og der er også nogle rigtig mange gode ting ved det, men der er også nogle ting, hvor man kan gå lidt sin egen vej og prøve selv og lære nogle ting. Ja. Altså for eksempel har jeg lavet en online virksomhed, og også bare brugt internet til at finde alle mine informationer de sidste 4 år. Det vil jeg godt vide, men jeg har lært meget mere, end jeg ville have lært, hvis jeg var blevet i universitetet, hvor jeg netop droppede ud, fordi jeg kunne mærke, jeg var klart den, der var mest engageret og ville vide mest og spørge ind i timerne om alle mulige mærkelige ting, men det var ligesom ikke det, der var rum til. Folk ville mest bare gerne vide, hvad kommer på pensum, hvad skal vi svare til eksamen. Det var også det lærerne, selvom de vidste en masse spændende ting, så var det egentlig bare det, de var interesseret i at lære os, hvor jeg ville gerne alle mulige andre retninger hen. Jeg var god til at prøve at komme derhen, men jeg var ikke god som elev til at få gode karakterer og svare rigtigt på spørgsmålene og så videre. Så jeg følte, jeg havde en enorm potentiale, der ikke kom til udtryk. Også fordi mange vælger tingene, fordi de måske ikke er 100% passionerede, men det giver lige mening det her. Så altså, der er bare så mange forskellige ting der. Ja, 100%. Nu har vi allerede, kan jeg se, snakket i en time. Har vi snakket i en time? Ja. Nå, men vi må hellere slutte dag her så. Det har været nogle sindssygt spændende fede emner. Er du sindssygt, vi kan bare blive ved med ping-pong. Ja, det gik hurtigt, synes jeg. Men, når man har det godt, så går tiden hurtigt. Så lad os bare sige farvel. Altså, farvel. Jamen, tak for at se med. Og man kan finde Jonas Vest på Instagram og YouTube. Ja. Og mig kan man finde. Ja, jeg er ikke lige helt sikker på, hvor det her kommer ud endnu, men det får vi lavet, og så ser I det jo der, kan man sige. Mig kan man finde. Jeg hedder Vital Fred på Instagram og på YouTube. Vi har links til det hele. Det skal vi nok sætte ned. Vi finder ud af, hvor vi sætter det hen. Men, tak for i dag. Peace. Det var skide godt. Godt nok. Det gik faktisk meget hurtigere, end jeg troede.